Så Magnus, så er vi i gang med video. Mig og Magnus, vi skal spille, min ven, vi skal spille, er det okay, at jeg siger dit navn? Okay, sammen med min ven Magnus, og vi skal spille Fortnite! Ja, skal vi ikke lige stoppe med at varme lidt op, Magnus? Okay. Er det bare 2 i 2? Ja. Okay. Vil vi tage en? Det kan vi gøre. Okay. Men på den her video, ikke, kan I lige skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal lave, fordi på grund af, at jeg ikke har lavet rigtige videoer for tiden. Det er fordi, at jeg ikke rigtig kunne finde på nogle videoidéer. Så I må gerne lige skrive noget i kommentaren, om I har nogle idéer, jeg kunne lave til en video. Måske en ny serie. På grund af, jeg blev nødt til at stoppe, det var på grund af, min far kom ind. Så sagde jeg til ham, jeg optager ligesom for helvede, far. Kom så, Magnus! Bevis, hvad du kan. 27. Og hvis der er i gang med at spille med mig og Magnus, så kan I komme sammen til det. Så kan jeg stemme navnene, så kan jeg godt være, at de kan ændre Fortnite. Hvad sagde du, Magnus? Så mange mænd. Jeg ved ikke, hvad der er så mange mænd. Ja, nå ja. Husk lige at subscribe til mig. Jeg er virkelig glad for det. Jeg kan lige over ingen subscriber, jeg har. Ja, jeg vil spare op til et GoPro, så jeg kan lave lidt mere seriøse video til min kanal. Hvor mere I subscriber, hvor mere sådan, får jeg lysten til sådan at lave mere. Hvor jeg ikke har lavet på tiden, det er fordi jeg ikke rigtig har nogle idéer. Så jeg kan også, jeg skal lige komme sammen til det. Okay, Martin.
Det fatter jeg sgu heller ikke selv, hvordan fanden jeg gjorde det. Nej, jeg hacker ikke, Magnus. Ja, Magnus! Jeg tror, det er måden til for likes og sådan i dag. Jeg vil bare sige, like, hvis I tror, hvis hacker. Jeg hacker ikke, Magnus. Det gør jeg ikke. Du kan komme hjem til mig, så kan jeg bevise det. Jeg kan bevise det. Nå, jeg kan faktisk også bevise det. Ja. Forbars! Magnus skruer lige ned for det der. Jeg er kæmpe SNGF-fan, derude. Nå, men Magnus, jeg er ikke sikker på, at de faktisk skal. Det hører du, men... Jamen, men det er fordi, jeg kigger jo videoen selv, og så kan jeg høre om... Jeg håber ikke. Ja, stream på Twitch. Okay, du er ved at vinde nu, Magnus. Nej, hvad? Magnus! Nej. Hvad? Nå ja, det er faktisk en god idé, men det er ikke sikkert, at jeg får lavet så meget på den kanal. Jeg tror ikke, jeg gider det. Jeg tror, jeg laver en stor kanal. Jeg tror ikke, jeg gider det. Jeg ved ikke. Måske. Det kan være. Hvis den her video får... nu ved jeg godt, det er lidt højt sats, men hvis den her video får 500 likes, 500, så går jeg seriøst tilbage. Så laver jeg en live-kanal, og så kan jeg love jer i en uge, så laver jeg live hver dag. Så kommer der ny live ud hver dag i en hel uge, hvis den får 500 likes. Men 500 likes, det er satme også meget. Jeg har ikke oplevet noget sådan så meget. Altså, det er helt sindssygt at få 500 likes. Det vil jeg fandme være til mine år. Nej, det er ikke sikkert, at jeg får det, Magnus. Nej, det er ikke sikkert, at jeg får 500 likes på den her video. Ligegyldigt hvad. Det højeste, Magnus, det højeste jeg har på en video, hvis det ikke er shorts, ikke? Det højeste jeg har, det er vist 9. 9 likes, så er 500 fandme meget. Det er ikke engang sikkert, at der kommer så mange visninger. Ja, så kunne man nok godt komme op på 500. Men det kan man nok ikke, hvis det er videoen, så bliver det ikke ud. Men jeg skal nok, altså hvis det også sker, så skal jeg nok lave, hvor jeg spiller
Fortnite i 5 timer. Nej, ikke. Jeg kan ikke gøre det midt om dagen. Det kan jeg ikke. Men jeg kan gøre det. Nej, Magnus, for satan. Ja, men det er jo fordi, stream, man ikke må bande. Jeg er vant til at bande, det er sådan meget sådan, ikke at bande. Det er ligesom Nicky Topgaard, bander han ikke på en stream, eller hans YouTube-videoer. Han bander vist ret meget. Okay, Magnus. Gamer 12, hvis det er. Du kan også lige gå ind og følge ham. Han laver faktisk en rigtig godt content. Er det ikke rigtigt, Magnus? Ja, 2 videoer, det er da også nu, jeg lægger ud. Hvor mange videoer tror du, jeg har lægget ud? På at gætte, hvor mange videoer jeg har lægget ud. Magnus, prøv at gætte. Nej, 125 så. Men det er også for svært hele tiden at finde på noget. Jeg laver meget under det, som der hedder Halloween. Hvad? Nå, hvor det har du set den? Jamen det var der også. Det er også, ja. Ja. Vi tager en runde mere, så tror jeg, vi slukker, fordi at ellers så kommer videoen til nok lige at vare i lidt lang tid. Ja, det bliver nok lidt kedelig content, bare hele tiden blive ved. Sidste. Like, hvis jeg skal lave en part 2. Og husk, 500 likes. Jeg vil virkelig også blive glad for abonnenter. 500 likes. Så spiller jeg Fortnite i 6 timer på en dag. 6 timer challenge. Og jeg må ikke non-stop. Jeg må ikke stoppe. Jeg må ikke slukke for min PlayStation. Altså, det er rent. Jeg må ikke stoppe. Jeg må ikke holde pause. Det er bare hele tiden non-stop. Det trækker. Så det håber jeg, at vi skal have. Så gør jeg det. Plus så laver jeg sådan en kanal, hvor jeg kun laver live til ekstra. Nej, Magnus.
hvis den her video ikke den får 25.000 likes, så melder jeg mig til MVP. Så melder jeg mig til MVP. Det gider jeg sgu ikke, men altså, så gør jeg det. Ja. Fordi jeg føler sådan nu til dags, altså. Men hvis man har lyst, så kan man godt komme ind, fordi der er ikke særlig mange, jeg tror, der melder sig til. Det skal være ærligt. Jeg tror faktisk ikke, der er særlig mange, der gider at melde sig til. Jamen, det kan også være. Skulle Malte egentlig være med? Nej, Magnus, du er så... Nå, jeg siger tak for den her video. Og